AI, som det hedder på engelsk, kunstig intelligens kalder vi det på dansk. Hvis man læste Berlingske i går, så var direktøren for DI, Lars Sandahl, på forsiden og sagde, at regeringen har sovet i timen, når det gælder kunstig intelligens. Han siger, at administrative medarbejdere i de danske kommuner bør erstattes i højere grad af kunstig intelligens, og han synes ikke, at regeringen har handlet hurtigt nok, så nu vil man i DI i gang sætte en forsøgsordning i en række kommuner. Hvad tænker du om den kritik, som det jo faktisk er fra DI, om at de ikke er hurtige nok i regeringen? Jamen, jeg er ikke enig med Lars Sandahl i, at regeringen har sovet i timen, når det handler omkring kunstig intelligens, eller hvordan man kan bruge digitalisering i den offentlige sektor. Der ligger sådan set en 10-årsplan for udrulning af digitalisering, hvor man netop skal effektivisere med kunstig intelligens, med digitalisering, hvor vi også allerede i min tid fik udmøntet 3 projekter til udbredelse, hvor man kunne netop komme noget af den her tunge administration til livs med digitalisering. Derudover så med digitaliseringsstrategien, ja, der har vi afsat 55 millioner kroner til en strategi for kunstig intelligens, fordi der er jeg jo så helt enig med Lars Sandahl. Kunstig intelligens har så mange potentialer, og det skal vi være meget bedre til at gribe i vores samfund. Det skal vores virksomheder, det skal Lars Sandahls medlemsvirksomheder være bedre til at gribe, og det skal man også ude i kommunerne, i regionerne, i staten. Fordi at det gør, at vi kan gøre mange ting meget nemmere, meget hurtigere, vi kan spare rigtig meget administration, vi kan frigive flere hænder.